Her er London. BBC sender til Danmark. De hører os i 19 meter båndet, på 2 bølgelængder i 31 meter båndet, i 41 meter båndet og på 1500 meter. Vi begynder med krigsnyhederne om Danmark, derefter Frihedsrådets proklamationer, de udenlandske nyheder i øvrigt, en skildring af forholdene i Danmark og en beretning om det tyske sammenbrud i Nordtyskland. Der foreligger endnu ikke nogen officiel meddelelse fra engelsk side om, hvor langt Montgomerys styrker er nået op i Jylland. Dansk pressetjeneste i Stockholm havde kl. 13 direkte kontakt med København, og på dette tidspunkt havde Montgomerys arméer endnu ikke passeret grænsen. Det meddeles, at de allierede styrker tidligt i morges startede deres fremrykning fra Slesvig på vej mod den danske grænse. En panserkolonne nåede i nat byen Heide på den sønderjyske vestkyst, 24 kilometer syd for Tønder. I de senest indløbende allierede frontberetninger hedder det, at situationen er så forvirret, at der ikke er nogen officielle nyheder om, hvor langt de britiske tropper er nået. Dansk pressetjeneste meddeler videre i sit telegram kl. 13. Store menneskemængder samler sig nær grænsen, alle skoler er lukket, alle mødearrangementer udsat, og hele befolkningen venter utålmodigt for at give Montgomerys ørkenrotter en hjertelig velkomst. Der er i Danmark en tiltagende følelse af, at der forhandles mellem den britiske armé og Dönitz og Best, og at der vil blive afsluttet en aftale om overgivelse. Denne formodning støttes af den kendsgerning, at tyskerne har erklæret Kiel og Flensborg for åbne byer. Det synes ikke at være fornuftigt for tyskerne frivilligt at opgive den temmelig stærke forsvarslinje ved Kiel, og så derefter at kæmpe i Danmark. Der er stor nervøsitet blandt de tyske tropper. Nogle steder ser det ud, som om de er ved at forberede sig til kamp. For eksempel har de bemandet befæstningerne i nærheden af Limfjordsbroen, men adskillige andre steder er tyskerne øjensynligt utålmodige efter at komme til at overgive sig. Den svenske presse har bragt forlyden om, at russiske faldskærmstropper skulle være landsat i Dyrehaven nord for København, og i dag gik der rygter i Danmark om, at russiske tropper var gået i land på Falster. Alle disse rygter savner enhver begrundelse. I nat blev der kæmpet voldsomt i Københavns gader rundt om den tyske kaserne, de tyske kaserner, og der hørtes endog kanonskud. I Dyrehaven og på pladsen foran Gentofte Rådhus havde tyske tropper været i indbyrdes regulær kamp. I dette øjeblik meddeles det, at Montgomery har oplyst, at de tyske tropper i Holland, Nordvesttyskland og i Danmark har overgivet sig. Her London, vi gentager. Montgomery har i dette øjeblik meddelt, at de tyske tropper i Holland, Nordvesttyskland og Danmark har overgivet sig. Vi fortsætter nu udsendelsen med at oplæse de 2 proklamationer, som Danmarks Frihedsråd udsendte i går, altså inden den meddelelse, vi netop har givet. Hvad enten det kommer til kamp eller til kapitulation, vil befrielseskampens sidste timer kræve endnu større disciplin og selvbeherskelse end hidtil. Ingen gruppe må gå til handling, før ordren er givet.
frihedskæmpere, kammerater, vi stoler på jer. Tyskerne kom altså til fornuft og valgte kapitulationen. Det var en af de muligheder, Danmarks Frihedsråd havde forudset i den proklamation, som vi netop har hørt, og som blev forfattet i går. Nu, for nogle få minutter siden, erfarede vi fra Montgomerys hovedkvarter, at fjenden i Holland, i Nordvesttyskland og i Danmark har kapituleret.